Hej sammen. I dag er det... Det skulle meget gerne være den 13. Nej, det var så mandag den 20. september. Og jeg har lige i dag været over ved en af mine tidligere kontaktperson. Og hende ved I godt, hvem jeg er. Jeg har fødselsdag i dag. Så jeg var lige over at give hende nogle blomster og et flag og sige tillykke til hende. Nu hvor jeg ikke kunne være der til at fejre hende på hendes fødselsdag, så... Men grunden til, at jeg er landet på Kofosminde igen, det har været op at køre fra oktober måned sidste år, har det været op at finde, om jeg skulle tilbage her til at lege. Og så mødte jeg et personale, som vi kalder hende M. Hvor M og C, de begge to hedder det samme, men vi kalder dem de bogstaver. Hvor at M kom til mig og sagde, at jeg skulle gå med hjem på afdeling, og det gad jeg ikke. Fordi jeg havde behov for en anden at snakke med noget om C. Men det ville M ikke. Hun synes, at jeg var gået over grænsen og skulle skælde mig ud for det. Og jeg kunne forstå, at jeg har truet hende og sagt, at jeg synes, at slår hende ihjel og alt muligt pis. Som jeg ikke har. Men... Hovedsagen er, til jeg flytter, er jeg op og skændes med hende her, M. Og bliver rigtig uvenner med hende, og hun kommer også til at tro mig, hvor hun siger, fordi jeg siger til hende, og det er ikke fordi, jeg gør det til hverdag, men jeg kan godt komme derud, hvor jeg bliver rigtig frustreret. Så sagde jeg til hende, prøv, jeg ved, hvad bil du kører i. Rør du med en bil, og du er færdig, sagde det her personale så til mig. Imens hun alligevel har hadtryk og alarm, og lagt mig i jorden, bare fordi jeg har smørknive, og hun sagde også til mig, at der var en anden beboer, der smørte vores afdeling på grund af mig. Der var en anden beboer, der havde det skidt og skar i sig selv på grund af mig. Det fandt jeg mig ikke i. Så ja, det er grunden til, at jeg faktisk er kommet herned igen. Det var det sidste, der skulle til, før jeg kom ned på Kofosminde igen. Selvfølgelig savner jeg det derhjemme i Jylland. Ingen tvivl på det. Men når det ikke kan være anderledes, end det er, så bliver man nødt til at bare vente på, at der ændrer noget. Men på åben havde der været alt for mange ting, der var sket. Men igen, jeg var ikke på det rigtige medicin, og det begyndte lige præcis at køre for mig på den her afdeling. Og jeg kunne hente personalet, og så kommer min kommune og rykker mig. Jeg var ikke tilfreds. På den ene side var jeg lidt glad, fordi så kunne det være, ja, det er bare indviklet at forklare. Men jeg var ikke glad, da jeg skulle herned igen. Jeg skulle væk fra alt, og jeg var rigtig ked af det. Så når de kommer og siger til mig, at jeg skal tilbage til Jylland, bliver jeg glad. Jeg har noget, jeg skal i Jylland, og jeg kan ikke være på Lolland. Det er no go. Jeg er ikke en Lolland-pige, jeg er en Aalborg-pige. For at sige det på godt dansk. Jeg hører til det. Jeg er en jydepige, kan man godt kalde. Bor på landet, hygger mig der. Det er det, jeg er vant til. Og det her er ikke, hvad jeg er vant til. Jeg er vant til at gå ture, når jeg får det svært. Og nu har jeg haft min dom. Siden 19. Så jeg har snart haft min dom. Så længe, at jeg kan snart måske få den slettet, at jeg snart skal ud i frihed igen. Så ja. Men der er også bare sker en masse ting omkring mig, som gør, at jeg ved, at jeg har rykket mig fra sidst, jeg var hernede. Der er ikke så store konflikter med mig mere. Mit hoved har ændret sig rigtig meget. Og jeg tror aldrig, jeg skulle sige det, men de der folk, der siger, at man bliver voksen med tiden, det giver dem så ret i. Jeg er blevet ældre med tiden, og bedre til at styre mit temperament. Ja, jeg har små udfald, men de udfald har alle mennesker på en måde. Et udfald på en eller anden måde. Men mine, de kommer også i for små perioder. Så nogle dage kan jeg være skide glad, og der går godt måneder, hvor der ikke er sket en skid. Og så kan jeg godt løbe ind i en mur, hvor jeg bare er 3 skridt tilbage.
Men jeg ved, at når jeg kommer ud på den anden side af muren, er jeg endnu stærkere, end da jeg gik på det gik hjem første gang. Så ja. Så jeg har snart haft min dom i 2 år. Så jeg har 3 tilbage. Og jeg har fået 5 år, så det er fint. At få min dom var ikke det fedeste. Men jeg kan ikke gøre noget ved det. Og ja, jeg har haft små udfald. Men jeg har ikke kunne... Jeg har kunne holde det så godt nede, som jeg kunne. Men det bliver bare til noget andet, så. Jeg prøver at styre mit temperament og arbejde med mig selv, og der var sjovt nok en pædagog engang, sidst jeg var hernede på 4'eren, der sagde til mig, tag dit PN, når det er nødvendigt. Gå ud og snak med personalet. Jeg var aldrig glemme ham. Eller det personale for den gang. Der var 2 af dem. De stod til rådighed og til mål for alt muligt. Og jeg ved ikke, hvad jeg skulle have gjort, hvis jeg ikke havde dem. De tog til at hjælpe mig med, hvilken vej jeg skulle. Og jeg er så glad for dem. Men den ene er på en anden afdeling, den anden er på noget, der ligger op i nærheden af Nykøbing. Så det er bare rigtig øv, at de 2 mennesker, jeg holder rigtig meget af, er bare spredt sådan her. Så det er hårdt ikke lige at snakke med ham eller hende. At bare vide, at de er der, men alligevel ikke helt. Men alt det, de har lært mig, alt det, de har sagt, husker jeg. Og jeg kan tage det brev, de har lavet til mig. Bedt jeg dem om, og det har jeg så husket. Og nu kigger jeg tilbage på det og bliver glad, når jeg går brutter. At de vil savne mit humør og min personlighed, men ikke min brutter. Er der noget af det? Men jeg vil ikke forklare, hvad der står i brevet, for det er til mig og ikke til jer. Men nok det, jeg tydeligt husker, og nok det, jeg savner allermest, det er, når han kalder mig sviske. Så ja, jeg savner ham gevaldigt. Og jeg forklarer ikke nogen om det, eller fortæller nogen om det. Så ja. Men ja, jeg har haft min dom snart i nogle år nu, så jeg er snart ude igen, og det glæder jeg mig til. Så jeg skal bare holde skruen i vandet, og så holde igen med mit temperament. Og lad være med at lave ny kriminalitet, eller lad være med at komme med trusler. Lad være med at prøve at sparke folk i skridtet, eller lad være med at folk slå folk. Og det arbejder jeg med hver dag, så ja. Her er i hvert fald lidt om, hvad der er sket, og hvorfor jeg er tilbage.